Nej, jeg må godt få mor. Det er nu. Det er nu, det sker. Det er det nye. Det er nyhederne på TV3 News. Og det er ikke engang løb. Ja. Nej, for helvede. Vi har noget med nogle iPads her. Skidesmart iPad. Kan vi lukke? Og de her iPads, ja, det vil vores reporter forklare. Hej, og velkommen til reporteren Christian Nygaard om iPad. Den smarte lille ting. Det der er med iPad, det er at du bare kan åbne den. Og så er der sådan en forside her, hvor du bare kan surfe rundt på internettet og YouTube og alt muligt. Altså, man kan næsten alting med iPad. Det er ligesom en computer, du bare har i hånden. Det var alt herfra. Tilbage til studiet. Okay, hvor var det godt det der, mand. Så er det vist noget rapporter noget nu. Nej, det er vejret. Det er vejret. Hej. Vores værvært. Han døde i morges. Så jeg tager den herfra. Og vi ser her. I morgen. Det er lortevejr. Tirsdag. Lortevejr. Onsdag. Overskyet. Torsdag. Lortevejr. Fredag. Lortevejr. Lørdag. Lortevejr. Jeg er ikke så meget styr på det der med vejret, men jeg synes sgu det var godt. Nå ja, når nu vi lige er her, så skal vi lige over til en reporter. Han er fucking vild. Ja. Han kommer nu. Ja, jeg er simpelthen kommet herud i byen. Og jeg skal lige spørge en tilfældig dansker. Dansker. Hvad synes du om vejret her i Danmark? Er det godt eller er det dårligt? Jamen, nu er det jo sådan... Jamen, nu skal du simpelthen svare mig ærligt. Ja. Der var lige lidt problemer her til slut i interviewet, men... Frederik, som var ham der, han interviewede. Han var enig med, at... Hold kæft, noget lort der, mand. Okay, noget lort der. Jamen, det er fandme lige til at græde over. Nej. Jeg tror, det er